Som vi så i går, så slog vi kombikampen op. Og basisdelen af kombikampen, den er jo super nem at slå op. Det tager 2 minutter. Så har du den slået op. Så har du et lille opholdsrum, og du har din sovekabine. Og du behøver ikke engang så meget som en eneste pløk. Vi har også mulighed for at udvide med forteltet, og det har I jo set før. Og der kan I jo faktisk se linket her til, hvordan at forteltet fungerer. Det gider jeg ikke fortælle om igen, for det har jeg fortalt om mange gange. Men det er super praktisk. Men nu er det ikke den eneste mulighed for at udvide. Nu skal I lige se noget mere her. Her har jeg faktisk et annex, eller en sovekabine. Ja, man kan bruge det til, hvad man vil. Det er egentlig bare at lyne det på og slå det op. Så står det klart. Et par enkelte pløkker, så er den der. Men der er også mere end det. Fordi der findes også noget, der hedder et bagtelt. Ja, det lyder mærkeligt. Jeg fortalte bagtelt. Det giver egentlig mening. Men her har vi faktisk et bagtelt. Her har vi et, for man kan jo kalde det nærmest et opbevaringsrum, et redskabstelt, eller hvad man vil. Det lyner man på bagpå, sætter nogle stænger på, lynhurtigt sat op, og så er man altså klar til at have noget ekstra opbevaring her. I skal lige med ind og kigge, fordi det er faktisk ret cool. Herinde er der rigtig meget plads. Du kan køre din cykler ind, du kan have dit vasketøj hængende, du kan have dine våde håndklæder, dit våde regntøj, dit våde overtøj, hvad det nu skal være, kan du hænge her. Samtidig så har du mulighed for at komme til gaskassen her, uden at du skal udenfor i regnvejr. Hvis for eksempel du løber tør for gas om natten, jamen så kan du altså lige trisse ud her, og så kan du skifte det samme med vand. Det er altså rigtig praktisk. Samtidig så har du jo mulighed for at komme ud direkte fra kombikampen. Du behøver ikke at komme indenfra, eller udefra, undskyld. Fordi når jeg lyner op her, så kommer vi ind i noget, vi kender i forvejen. Og det er nemlig basisdelen af kombikampen. Det er jo den der, der slås op på 2 minutter, uden at man behøver at gøre noget som helst stort set. Her har vi vores gulv, vores sovekabine. Men nu har vi så sat annexet på her. Nogle vælger at bruge det til ekstra soveplads. Vi har valgt at bruge det til et walk-in closet. Ja, opbevaringsrum til ting og sager. Men der er faktisk plads til en luftmadras på 1x2 meter i hvert fald. Så har man et par børn med, så kan man sagtens sætte den her på, og så kan de sove der. Og så har de deres eget lille hemmelige rum der. Så med en kombicamp, så er der rigtig mange muligheder for at udvide på alle mulige mærkelige måder, så man kan være en kæmpestor familie afsted, eller har man brug for at opbevare ting, ja, så kan man også gøre det. Og så er det stadigvæk under 57 kilo for det hele.